Du har nu klikket på Bande Vlogs. Tusind tak for det. Jeg står her ved Grejen, og det er tid til årets skiferievlog 2023. Og jeg er selvfølgelig sammen med tidslinjen. Lige nu der befinder vi os på Flying Mozart. Og her er tidslinjen. Yeah. Vi skal altså se ud og køre en masse ski og snowboard. Den her piste er sådan brød, men den er ikke mega stejl, så det er altså en god piste at komme i gang på. Jeg tænker, vi starter ud på den. Vi har netop lige taget nogle billeder til Instagram. Jeg vil så sige, at de bliver ret gode. I kan tjekke dem ud ind på vores Instagram, der er link hernede under. Vi skal altså være her 8 dage, så det bliver super fedt at være her. Der er masser af sol, det skal nok blive en god uge det her. Vi har altså fundet sådan en gynge her, og der er super flot udsigt. Så den skal jeg lige prøve at ligge i. Det er bare lækkert, altså. Det er ikke hver dag, man finder en gynge i den her højde. Vi er jo oppe på næsten 2000 meters højde. Er vi klar derude? Det her det er altså tutti frutti smag. Så kom vi altså halvvejs ned. Jeg føler ikke, jeg har glemt det. Det er ligesom at cykle. Altså, når man først har lært det, så glemmer man det ikke igen. Hvad med dig, Tidslinjen? Jeg synes egentlig, det var meget lige til. Altså, det var fedt at komme i gang, og jeg synes ikke, det var så svært igen, som jeg havde forestillet mig. Nu er vi altså ankommet til Grafenberg. Det her er det første tur. Den her piste den er virkelig bred og lækker. Den er ikke så stejl som Flying Mozart derovre. Hvad så tidslinjen? Er du klar på Grafenberg? Nej, jeg er max klar. Det der er lidt sjovt ved snowboard, det er, at jeg kører sidelæns. Normalt når jeg går, så går jeg ikke sidelæns, så går jeg fremad. Lad os køre ned. Der er bare fart på! What? Jeg har bare smæk på. Det var fedt der, bro. Der er jo sindssygt meget smæk på vejen nedad. Det er så lækkert, når der ikke er nogen pukler på den her piste. Grafenberg, den er bred, den er lækker. Vi skal bare afsted igen. Men nu er vi altså på vej ned ad Grafenberg, og det er fedt. Hvordan synes du det første tur var? Jamen det var fantastisk. Altså det var den følelse bare glidende af sneen. Der er intet bedre. Og så bare Grafenberg. Altså det er fedt hver gang. Vi er klar på flere ture nu her. Nu sidder vi i stolliften. Vi er på vej endnu en tur op. Jeg er klar på det. Afsted. Oj! Jeg kom næsten rundt. Det var faktisk over en halv omgang det der stort set. Altså jeg er helt sikker på at han kan lande den. Det var sindssygt det der. Nu skal jeg give det et skud på ski. Er det okay? Ja. Yeah. Altså det er super svært, fordi det der med at få sig selv til at, ligesom at blive ved med at spinne og ikke bare stoppe i en 180, det er svært. Men det er helt andet, men altså det er meget sjovt. Det går overhovedet ikke ondt, så altså man kan bare blive ved. Så jeg skal have et forsøg igen nu her. Send det! Woohoo! Oh! Bro! Hvad var det der? Det så sygt ud! Ja, bro, det var sygt. Det gør ikke ondt. Gør ikke ondt? Nej, det gør overhovedet ikke ondt. Så hvad er reaktionen på den der? Altså, det var vildt. Det kan være, at man skal sende en backflip i stedet for. Det var eddermame. Altså, det lignede nærmest røg ned på hovedet på et tidspunkt. Det så sindssygt ud. Min arm forsvinder også ned i sneen, men altså, det gør ikke ondt, så jeg synes ikke bare, vi skal have et forsøg med. Der er heldigvis blød sne her, så det er et optimalt spot. Jeg vil også gerne prøve det 360 igen, men det er ikke nemt. Yes! Det var der mere! Det var meget bedre, den der. Ja! Yeah. Det var bedre. Det var bedre. Men jeg slidede rundt. Okay, der prøvede jeg lige med lidt mindre fart. Jeg tror, hvis jeg tager en mellemting af den første og den her, så tror jeg godt, jeg kan lande den måske. Okay. Rundt på røven. Det er fucking svært. Det der, det var mit sidste forsøg. Jeg kan godt mærke, at jeg har brug for noget mad. Jeg har ikke rigtig mere energi i kroppen, så jeg tænker, vi skal have noget mad. Så rammer vi os til restauranten, og vi har fået en grillbøs med pommes og en god stor cola.
Nu bliver vi altså ankommet til Panorama Link. Nu skal vi over til Absolut Park og se nogle af de kæmpe hop. I har Oliver med. Det er en af tidslinjens venner. Yes. Så har vi Absolut Park hernede i baggrunden, hvor folk de bare flyver på de der kæmpe hop, som vi har set de andre år. Det er altså ret nice at følge med og se, hvad folk de kan. Vi er i hvert fald ikke så gode, vi kan følge med på det der. Det er nogle sindssygt store hop i år. De er blevet lavet en lille smule om. Dem vi står ved nu her, de er cirka samme størrelse som den sidste år. Men her længere nede, de er altså blevet noget større i år. Jeg fatter ikke, man tør. De kommer susende ned ad bakken og laver alle mulige forskellige former for flips. Nu skal tidsinden til at prøve det her kæmpe hop, og han kommer her. Hold. Det går bare hurtigt. Vi har Olivers hotel her i baggrunden. Og jeg har fundet mig sådan en kælk her. Og så har vi jo nok det, der svarer til en tæt på rød bakke. Og vi skal til at køre ned i kælken her. Rød sand. Oh nej. Nej, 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 nej. Sønde! Fuck, du var fedt, mand! Ej, hvis jeg ikke skulle til at gå op ved den bakke der, så havde jeg prøvet en gang til. Det er så eddermame sjovt ud. Jeg har aldrig set en køre så hurtigt på en kælk før. Jeg hader at gå op ad kælkebakker. Huha, det er så hårdt. Jeg er glad for, at der er noget, der hedder skilifter. Og så det her, jeg glider rundt i det. Så er Hannibal ved at være op. Jeg glider totalt rundt. Hvis jeg havde en skilift, så havde jeg taget den en gang til. Så er vi simpelthen på vej op for sidste tur. Det er op på Flying Mozart, som vi jo startede ved faktisk. Det er den her bakke, der er bedst, når der er sol, fordi at sidst på dagen, så forsvinder solen over på Grafenberg. Og så kommer solen herover. Herover der er også der, hvor der er den flotte solnedgang, så den skal vi op og se. Plus, det er tæt på vores hotel. Når vi kommer ned, så kan vi bare lige gå med vores ski og snowboard ned på hotellet. Så blev det nærmest aften. Vi sidder og venter på solnedgangen herude. Altså, der kommer den flotteste solnedgang. Det er perfekt vejr i aften. Ja, planen er, at vi skal køre ned i solnedgangen. Det bliver fantastisk. Jeg glæder mig. Det bliver nice. Og så har vi også lige Oliver med hernede. Det er lækker vejr. Flot solnedgang. Så venter vi lige på, at vi kan få dronen op. Så er vi altså lige kommet ned igen. Det her det er et hotel, vi bor på. Det hedder Hotel Kirsboden. Og det her det er skikælderen. Den er ikke så super stor. Der er godt nok også mange ski og snowboards herinde lige nu. Der er totalt fyldt herinde. Så der er mod værelset. Planen nu her, det er, at vi skal i wellness. Der er både en pool, et bubblebad, en sauna, en infrarød sauna og et dampbad. Der er alt, man kunne ønske sig. Så der skal vi altså ned nu. Here we go.
Jeg er så netop lige kommet hjem fra Vagrein. Det har været en super fed tur til Alperne sammen med Tidestinden. Vi har haft perfekt vejr, vi har haft 8 gode dage på ski og snowboard. Ingen af os er kommet til skade, så det har været helt perfekt. Hvis du har lyst til at se mere fra vores skiferie, så hop ind på Tidestindens kanal. Der ligger altså også en vlog fra turen. Da du har set med helt hen til nu, så tænker du godt, at du kunne lide videoen. Smid den her video et like, ram den der abonner-knap. Det er nemt, hurtigt og gratis. Jeg plejer at sige, du kunne altså klive ud af handen på vlogs. Tusind tak for det.